altid er et eller andet wildcard, en eller anden sindssyg virus, der kommer sådan der sammen hjem. Det er jeg ikke i tvivl om. Men indtil videre er det sådan et vilkår, vi godt kan begynde at indrette vores produktion og værksted og service og alt muligt efter. Der kommer bare flere, som er med på noderne og er i gang med, for eksempel. En blød trend, det kan være, skal jeg kende alle mine kunder, så skal jeg være Facebook-venner med dem. Altså, det er jo en trend, at man skal være mere og mere opmærksom på de sociale medier, men for eksempel, hvor langt skal man gå? Man har selv et valg, om man vil det eller ej. Så hårde trends og bløde trends. Og hårde trends plus noget, der får stor indflydelse på jeres hverdag. Det er jo det, vi skal prøve at kigge på. Hvad bliver det? Og så er der bløde trends, det er interessant, men det er et valg, vi har. Og så har I så også mulighed for i appen at swipe nedad og sige, at det var overhovedet ikke relevant det her. Det er første step. Hvor mange er overhovedet downloadet appen? Nå, det var altså noget. Ingen tålmodighed længere. Folk forventer og også ham der, der skal have noget forsikringsviden der midt om natten. Susanne, der skal du bare stå op og svare med det samme. Og det her med, at vi går fra benzin til el, som selvfølgelig også er en kæmpe game-changer for brændet. Skal vi gå lidt videre? Men I med på hårde og bløde trends, og kan tage dem med hjem, når I diskuterer fremtiden, og sortere lidt i dem. Hvad får størst indflydelse på os, og er det hårde eller bløde det her? Og det handler ikke om at kende svaret. Det handler om at stille gode spørgsmål til sine kollegaer, til sine samarbejdspartnere hele tiden.